Ja, så var der den her rapport, jeg gerne ville have lavet i forbindelse med afslutningen af vores forsøg det første halvår. Men hvad skete der? Det blev sommerferie, det vil sige, kursisterne var væk. Jeg sendte mail til dem med spørgeskema, og jeg fik så få tilbage, så de kunne ikke rigtig bruges til noget. Men jeg fik i hvert fald nogle bemærkninger, som kan bruges til noget. Der var en, der skrev, vi skulle have mere tid. Man havde nok ikke regnet med, at det blev så populært, som det gjorde. Vi havde i vores ansøgning sat som mål, at vi vidste jo som sagt ikke, hvor stor omfanget var, at vi ville ud til omkring 50 kursister, og det blev altså mere end dobbelt så meget. Vi havde 50 kursister i undervisning, enten i gruppe eller enkelt sessioner, og en af dem er Maria, som deltog sammen med en anden i et interview i Fredericia Dagblad. Det synes jeg også var ret flot, at de havde mod på at stå frem og fortælle om deres problem. Og Maria endte med at få over 10 i gennemsnit. Hun havde aldrig nogensinde fået mere end 2, før hun havde været til angsthåndtering. Så det synes jeg siger noget om, at det i hvert fald hjælper nogen. Jeg kan ikke sige, at det hjælper alle, men nogen får rigtig meget gavn af det. Til sidst vil jeg lige referere til Ditte, som er en kendt kursist på stedet, fordi hun har haft på grund af depressioner behov for at have forståelse for, at hun i nogle perioder trækker sig lidt tilbage, og så ellers kommer i skole igen og gør sin uddannelse færdig. Hun siger, at hun er meget... Hun sagde faktisk sådan, I skal vide, hvor stor taknemmelighed vi har. Og det vil sige, at hun snakker med andre, og de kommunikerer med hinanden, fordi der er den forståelse for vores problemer på VUC Fredericia, at I tager højde for det, at I møder os anerkendende med vores problemer og prøver på at gøre noget ved det. Det var det afsluttende ord.